Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til! Nej. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, velkommen til. Her på vloggen, der finder du for eksempel... Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den... Her på kanalen, der kan du eventuelt havne op med at finde vlogs om... Hej hej, mit navn er Brian. Den danske brumbasse er min kanal. Velkommen til... Hej hej, mit navn er Brian. Velkommen til... Nej. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til... Jeg liker det lige, fordi... Jeg liker lige ind på facen, fordi du har fundet min kanal. Sådan der. Tusind tak skal du have, fordi du fandt helt her hen over noget ned. Så. Ja. Nej. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Velkommen til. Den liker vi lige ind på facen. Sådan. Tusind tak, fordi du kunne finde den her kanal her. Det er bare all tears. Det er jeg bare så begejstret for. Jeg kan godt sige, at jeg har aldrig været så glad for hele mit liv. Hele mit liv. Fordi du... Lige præcis dig. Du fandt min kanal. Det er bare fedt. Velkommen til. Åh, det er dejligt. Og du er sådan en gutter, mand. Og du er en gutter pige. Og du er en gutterinde. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Min kanal. Velkommen til brumbasse. Faktisk så skulle jeg sidde herovre. Jeg skulle ikke sidde derovre. Hvorfor sidde derovre? Jeg skal sidde her. Nå, det er 10 minutter af masser af små lorteklips. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til. Den liker vi lige ind på facen. Sådan der. Her på kanalen, det er det, jeg faktisk lige vil informere dig om, hvad det er, du kan finde her. Så er du klar over det. Det tænker jeg, det vil være en god idé lige at starte med sådan noget pjat der. Nej, okay, godt, så lad bare være. Her på kanalen, der finder du vlogs om mig. Du... En guide. Ja, det kan du også gøre. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på min danske brumbasse kanal. Der er også en tid... Der er også tidspunkter, hvor jeg... Derudover, så har du også en mulighed for en sketch. Jeg lover... en sketch. Jeg bytter fuldstændig rundt på det der pis der, mand. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til. Her på kanalen. Og så sidder jeg og kigger op i skærmen alt muligt. Den lige før, den tror jeg faktisk ikke var helt dårlig. Prøv lige at kigge den igennem, også selvom der holdes nogle pause. Jeg tror, det kan klippes ud, jeg tror, det kan reddes, jeg tror, det kan redigeres. Kommer der sketches en gang med? Åh, for helvede. Nah, en lille guide til lidt af hvert. Fra tid til anden. Guides til lidt af hvert. Der er ikke noget, der hedder det. Der er bare, der kommer guides til lidt af hvert, for helvede. Hej. Hvorfor kan jeg ikke finde det? Velkommen til fanalen. Velkommen til kanalen. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Jeg tror ikke, det var helt dårligt, den der lige før. Vi prøver lige igen. Kreativ fotos. Nej, det var helt fjern. Find en kreativ side. Nej, hold nu kæft. Sådan gået hen og lavet nogle sketches en gang imellem. Jeg ved ikke hvorfor, men det er jeg altså lavet. Og det kan være, der kommer flere af dem. Det tager jeg ikke sådan lige. Nej, det hold nu kæft, mand. Jeg har... en tendens til at lave nogle sketches. Jeg har ingen tendenser, nej. Jeg siger rigtig, rigtig god fornøjelse og velkommen til kanalen. Og det er jo faktisk lige omvendt. God fornøjelse, god kanal. God kanal, god fornøjelse. Velkommen til kanalen og god fornøjelse. Mit navn er Brian, hold den flyvende. Yeah, bye bye. Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Det er min kanal. Velkommen til. Der er også for tid, der er også en gang imellem, der er for helvede. Her på kanalen, der kan du finde vlogs om mig. Imponerende nok, sært nok. Nej, egentlig ikke. Derudover så har jeg også guides. Har jeg lavet guides? Jeg laver guides. En gang imellem så guider jeg folk. Prøver at guide, jeg guider noget. Jeg laver bare guides. Og så håber jeg, det går den rigtige vej. Man kan godt være pinligt berørt over det, der engang skete, og det er jeg så også.
Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse i min kanal. Velkommen til. Her på kanalen, der finder du... Nej, det hedder det kraftedeme ikke, mand. Der er også noget, der hedder... Nej, det hedder det ikke! Vi prøver lige igen. En fornøjelse at byde dig velkommen til kanalen. Og ønske dig en god fornøjelse med, hvad du kan finde på kanalen. Så god fornøjelse. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Den var ikke dårlig. Jeg siger dig, den var ikke dårlig. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse. Velkommen til. Her på kanalen, der kan du finde vlogs og mig. Sjovt nok. Nej, det er ikke sjovt. Så den slags der, det bliver fjernet. Jeg tror, vi er ved at have den. Jeg tror, vi er ved at have den. Jeg tror, vi har haft den. Jeg tror, vi har fået den. Og hvis ikke, så er der ikke nok at nå ved det. Men velkommen til kanalen, og jeg er meget, meget taknemmelig for dine subscribes. Jeg er meget taknemmelig for, hvad du har gjort. Trykket på klokken og bimmel bammel derude af alt det pjat der. Jeg tror, jeg vil sige det i den her, fordi så er jeg fri for at sige det i alle de andre. Nej, det lader jeg også være med her. Selvfølgelig gider jeg det ikke det. Hvis du har lyst til at trykke på klokken, så gør du det. Hvis du har lavet være med at gøre det, så gør det. Hvis du skal trykke på nej tommelfingeren, så trykker du to gange. Det var to gange. Dos bacetas. Hold op, det går stærkt med det batteri der i dag. Ved du hvad, jeg tror faktisk ikke, det er helt fjollet, at vi lige kører den dernede. På 2,8. Jeg sidder vi her på 2,8, og sidder han bare her og sagde lækker ud. Lys og lyd. Vlogs kan du komme med på. Photoshoot. Det dyrker vi. Guides til lidt af hver, det har vi. Sketches til at grine af. Det forekommer. Og så er der alle mine finurlige påfund og mærkeligt noget. Derudover, så er der min familie, du kan møde i nogle familiebesøg. Og så er der sådan set bare lige det der, du vinder med det der, med det der, hvad der ellers bevæger sig i ens liv, ikke? Det kommer her på kanalen. Så velkommen til. God fornøjelse. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Jeg blinkede ikke. Det er sygt. Det er sygt, mand. Jeg blinkede ikke, mand. What the beep? Is that all the beep? What the beep? Nå, det gør der ikke noget. Vi skal da du. Ja, det er for ordentligt. Tag med den her. Start forfra. Jeg ved ikke lige, hvordan det lyder med det her kanalværk her. Men her på kanalen, der er kanalen bare sammen. Og jeg elsker fraklips. Jeg elsker at grine mig selv. Jeg er totalt mystisk og mærkelig. Men sådan er livet. Jeg er så underlig, jeg kan lide at sidde og se på mig selv. Er det ikke sygt? Det her, det gør jeg bare, fordi nu har jeg så noget at grine bag. Og så banner vi ikke rigtigt her på kanalen. Det forsøger vi også at gøre noget ud af. Det ved jeg ikke, om man har bemærket. Men hvis man ikke har bemærket det, så vil jeg gerne lov at pointere det over for personerne. Sådan så man er lidt klar over, at det gør vi altså lidt i. Det er ikke bare ren skær tilfældighed, og der er ikke noget Kristi Himmelfarts... hvad det hedder? Der er ikke noget Jesus halløj over det her hjem her. Men alligevel, når kameraet ruller, så lader vi være med at bande. Så tænker jeg, at det bliver pissegodt. Det synes I kraftedeme, der er lækkert. Er det ikke det, i stedet for at skal sidde og høre på alle de fuck up ord, man kan fyre af på så kort tid. Og bare få det hele svinet til på, fra højre til venstre, altså. Så hvis jeg endelig skal bande og svogle, så har jeg en tendens til at prøve at vride det til et andet ord. Så det vil sige sådan noget som pis. Det kunne være urin. Lort. Det kunne være en gang afføring. Endetarmsåbning. Ja, det er jo så et røghul. Yeah. Så underlig er jeg bare. Men jeg gør, hvad jeg kan for, at det ikke skal skade andre. For jeg synes, der er rigeligt, der bander og svogler i forvejen. Jeg synes ikke, det er særlig pænt i det danske sprog. Jeg synes, det er lidt en sørgelig ting, vi har gang i. Men derudover, så vil jeg bare sige velkommen til min kanal. Navnet er Brian. Du er Den Danske Brumbasse. Du skal lære at holde den flyvende. Hvis du gør det, så støtter du mig. Og du kan også gå ned på min link og alt muligt andet hernede ikke? I bunden der. Så lige købe en lille t-shirt, du købe en lille kasket eller et krus eller et eller andet. Og hvis det ikke, så tror jeg nok, jeg skal have kigget lidt nærmere på det, fordi det skulle da gerne være et sted. Og derudover, så er jeg bare lækker, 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 lækker. Nej, okay. Godt nok. Jamen, En det er der sgu ikke noget æder. Hej, hej, nej, nej, dag, dag, kasket, kaj.
Igen. Hej hej, mit navn er Brian. Du lander på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til, og her på kanalen, der sidder vi gerne ordentligt. Nej, det skal jeg ikke sige. Den er sgu da lige der, mand. De er bedt. Nu sidder jeg og kigger på dig, og det gør jeg ingen grund. Jeg synes, det er høfligst, i stedet for at sidde og kigge over skærmen, som om jeg kigger forbi dig. Skal vi prøve? Nu sidder jeg og belurer mig selv, og synes, jeg er møj lækker. Synes du, det er rart? Hvis du ikke synes, det er rart, så læg lige en ting nede i beskrivelsen, ikke? Hvor du lige fortæller om, hvordan du havde det med det. Hvad følte du indeni? Det vil han gerne vide. Ja, det vil han gerne. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold en flyvende. Brian kan lide jer alle sammen. Også dig. Han kan lide alle sammen. Også dig. Yes, dig. Helt andet bagved. Yes, dig kan jeg godt lide. Gå godt lige dig helt op foran. Du vil nå tastaturet derfra. Kan du så godt lige tage og skrive en kommentar ned i feltet dernede? Tak. Det var sødt af dig. Du er aldrig tirs, når du gør sådan noget, din bitte røver. Hold den flyvende.